Jo, hvad så allesammen? Det skændes. Jeg sidder her, fordi jeg skal kigge på en masse forskellige ting fra netop 96. Skal jeg reagere på dem, så kom hjem. Kør. Altså, kæmpe nummer. Det er Spice Girls' Wannabe. Det var så stort et nummer, og så populært, at selv drengene havde givet hinanden rollerne som Spotty Spice og Spicy Spice, og hvad fanden de alle sammen hed. Jeg siger ikke, jeg gjorde det, men nogle af drengene gjorde det. Nu snakker vi. Det her er muligvis et af mit all-time favorite sange fra Blackstreet og Dr. Dre. Kæmpe nummer, kæmpe asset til mit liv, kæmpe inspiration til mange sange, som jeg har lavet. Jeg vil våge på at sige, det er en af de sange, der fik mig mest på dansegulvet, der hvor man var lidt ung og ikke turde sådan lidt at give sig hen. It is morning. You wake up. Altså, I formår bare at ramme på rette rækker nu. Det er Independence Day med Will Smith. For mig, der var det sådan lidt rapfyr i LA. Han er lige pludselig gået hen og blevet en helt, der skal redde verden. Jeg har jo lige nævnt den, og sjovt, den kommer op lige efter. Det er jo så det sidste afsnit, kan jeg se her. Jeg tror, hvis jeg husker rigtigt, så er det der her afsnit, hvor huset er tomt, og de skal flytte ud alle sammen og være til sit, og de er nærmest blevet voksne. Og her ender en ære, om man vil. Og det var med en lille klump i halsen, kan jeg mærke som barn, kunne jeg mærke som barn, sådan, fordi at man vidste, at det sluttede her. Men man fik det jo sgu også sådan helt dårligt. Det er som om, at det er ens egen familie, der ligesom flyttede ud, og man aldrig så dem igen. Jamen, jeg kan se det billede af et får. Første klonet får i verdenshistorien. Og hvor det lykkes. Så forstår jeg bare ikke, at man i 2020 ikke har mulighed for at klone mig. Og jeg kan være præcis den samme, som jeg er lige nu. Og lad os sige, i stedet for at jeg kommer her og laver det her i dag og går på arbejde, så kunne jeg faktisk have ligget derhjemme og spillet noget CS, mens min kloning har så siddet og lavet det her. Simple game. Ja, legendefilm. Mission Impossible, Tom Cruise, let's fucking go. Men hvis jeg tænker Tom Cruise, så tænker jeg 100% Mission Impossible. Den har så åbenbart premiere i 96. Endnu en ting, der er så stort ved den film, det er temamusikken, som alle kender, som er... Den kender alle. Og så ved du bare, så er vi på mission. Så er det afsted. Tamagotchi. Lille, de her små æg her, Tamagotchi æg, som alle, og jeg mener alle piger på verdensplan, det vil sige ja, hele min skole, skulle have sådan en lille Tamagotchi med et lille dyr, som de skal give mad og huske og nurture. Jeg havde så på et tidspunkt lånt, jeg tror det var min søsters eller et eller andet, jeg kan ikke huske, jeg havde lånt af et eller andet. Og så tænkte jeg jo, nu skal jeg jo være børnepasser. Jeg tror lige omkring et par timer der, nærmest inden aftensmaden, der var min Tamagotchi, eller hvad de hed, den var død. Super sjov lille device, super mærkelige ting at give til børn, nu når jeg tænker over det. Tamagotchi udkom i 96. Kæmpe, kæmpe år jo. Hvis du har fødselsdag i 96, så er du også en legende. Per definition nu.